Og det bliver også hyggeligt i dag. Vi har fået den her lidt anderledes opsætning i dag, for at det skal blive lidt mere intimt, og vi skulle helst gerne også lige i løbet af dagen lige kigge hinanden i øjnene, fordi at det skulle helst gerne blive noget, som vi skaber noget videre på her. Det er lidt vigtigt, at vi kigger hinanden i øjnene, så det er derfor, vi har valgt den her lidt mere intime opsætning her i dag. Vi kommer til at snakke om det her i dag. Vi prøver på at holde fanden lidt ude af det her. Men det positive i det der med at lave et skabende barn er det, som vi kommer til at snakke om i dag. Og til dem, der gerne vil have en reference, så er det fra den her digtsamling. Velkommen til. Jeg hedder Flemming Bæk Thøjsen og er daglig leder inde på FabLab Innovation, som er et lokale lige hen ved siden af, hvor vi har en masse lækre digitale maskiner til at lave prototyper og alt muligt andet spændende. Jeg håber, at vi i løbet af dagen kan snige os til at få tid til at komme ind og kigge lidt på det. Ellers skal I bare selv snige jer derind. Hvis jeg ikke står derinde, så står Mads, som er... Han står derinde. Ja, han er allerede derinde. Han står og venter. Yes. Vi finder Mads på et tidspunkt, så skal jeg nok lige vise ham her. Som er min kollega, som er også ham, som er derinde normalt. Er rent praktiske, nu tager jeg lige det her skilt op, fordi den er bare, det er et mega awesome skilt. Men praktisk ting, har I fundet parkeringspladser dernede? Og alle steder, fordi der ikke til at finde parkeringspladser her. Har alle sådan forholdsvis okay parkeringspladser? Vi satser. Super. Toiletter er derinde, og så er der også nogen ude i hallen derude. Ikke? Fint. Det er vi styr på. Hvis vi skal ryge, hvis der er nogen, der skal det, så er det ude på terrassen. Og tilfældigvis er det jo dejligt hver dag. Så det er jo heller ikke dårligt. Også hvis vi bare skal have lidt frisk luft. Ja, og forplejning kommer der hen ad vejen, men skulle der mangle noget, vi prøver på så vidt som muligt at holde kaffe på kanderne. Der kommer noget til middag, og vi prøver at holde frugt og vand i jer, så I ikke går kolde i løbet af dagen. Hvis jeg virker lidt nervøs, så er det fordi, jeg kom til at læse et horoskop i Metro Express. Jeg gik lidt efter noget bekræftelse i form af, at du kommer til at møde en masse spændende mennesker, da det bliver en pisse god dag. I stedet for fik jeg, pas på med, hvem du træder over tæerne, eller for du kommer højst sandsynligt til at træde din chef over tæerne i løbet af dagen. Så derfor var det lidt problematisk, når man har en konference, hvor man gerne prøver på at rykke lidt ved folk og skubbe lidt ved folk. Så nu er det sådan lidt... Det var ikke lige det, jeg fik ud af det. Jeg kan ikke, fordi jeg normalt læser det, men det var ikke lige det, jeg fik ud af det, som jeg håbede på. Jeg er løve, så pas på med, hvad jeg siger. Det kan godt blive et problem. Vi laver lige en lille øvelse, hvor vi lige alle sammen klapper i hænderne. Mest fordi, at alle mine medarbejdere, som har hjulpet mig med det her, bare lige får en formalia. Og alle de andre, som er ude at lave alle mulige andre ting lige nu. Mads er forresten der. Mads, prøv lige at rejse den hen op. Så hvis der er nogen, der skal give ture i FabLab, så er det Mads, I skal have fat i. Vi skal også lige klappe af Lars, som sidder derovre. Undskyld lige for at pege det ud. Men Lars kommer fra Industriens Fond, og det er ligesom han, der ligesom gør, at vi kan gøre alt det her. Så vi lige klapper af Lars, og så er det jo også igen det der med at gøde jorden i forhold til at ikke træde nogle overordnede på tæerne og sådan. Så derfor klapper vi Lars. Yes. Jeg skal her bagefter lige prøve at skabe en form for brændende platform. Jeg håber ikke, at brænder det hele af, men vi skal i hvert fald lige prøve at sætte noget i gang her. Bagefter skal vi høre lidt om fremtiden. Så kommer Mathias, som ikke er her nu. Han har tid at gøre på, så han kan godt nå det nu. Og så skal vi snakke lidt om hænderne. Så skal vi snakke lidt om kroppen. Ja. Netop. Og ja, og så kommer der også lidt frokost imellem. Og så senere skal vi snakke lidt om praktikken og didaktikken i det. Så vi kommer egentlig ret langt omkring. Og jeg kan love jer med det samme dag væk. Altså, det vil ikke kun være indhold løsninger det her, vi vil lige så meget lægge op til en dialog. Så det tager vi sådan hen ad vejen. Og så kommer der en slutdag, men måske en start på en bevægelse. Det bliver farligt. Det kan godt gå hen og blive farligt det her i løbet af dagen. Men lad os starte ud i det. Så lige noget andet. Grunden til, at vi gør det her, det er det, fordi der er nogle tendenser
derude, som jeg synes er rigtig spændende i forhold til at talesætte det her. Og jeg synes, vi skal talesætte det, fordi at tiden er rigtig til at gøre det nu. Jeg synes, det er ærgerligt, at mange af de uddannelser, som vi har nu, og vi kan se i folkeskolen, at vi tager mange af de ting ud af undervisningen, som har noget med hænderne at gøre. Og det er ikke fordi hænderne er Gud, men altså, vi bliver også nødt til at forholde os til dem. Fordi lige nu uddanner vi bare en masse mennesker til, om de er egnet eller ikke egnet til gymnasiet. Vi forholder os ikke til de kvaliteter og den viden, der ligger i hænderne. Og det synes jeg er ærgerligt, at vi ikke talesætter det. Så derfor synes jeg, at det er vigtigt, at vi talesætter det. Og det var ligesom den brændende platform i det. Så er der nogle andre ting, hvor der rent faktisk er noget, der brænder. Altså, hvor der er en ild et eller andet sted her i samfundet. Hvor der er nogle tendenser, som gør, at vi kan putte noget bål på den ild. Her efter bagkanten af krisen ser vi mere og mere, at borgere tager ansvar og prøver på at skabe noget på egen hånd. Jeg prøver på at se på og skille sig ud for større virksomheder og banker og se, hvad kan jeg gøre med mig selv som person. Jeg har måske et værelse til rådighed. Hvordan kan jeg sætte de værelse i spil, for at jeg kan skabe noget? Der er en hjemmeside, der hedder Airbnb, Bed and Breakfast, som faktisk har flere lejligheder, altså hvor privatpersoner har en lejlighed, som de så lejer ud i kort og længere perioder. Der er flere lejligheder på Manhattan via Airbnb, end Hilton har globalt. Så bliver det der med, at enkeltpersoner går sammen og siger, at vi har en ydelse, vi gerne vil give, så kan vi lige pludselig rykke rigtig meget mere end nogle af de store corporate businesses. Jeg har en græsslåmaskine derhjemme, den kan jeg også sætte i spil. Lige pludselig begynder vi også at tænke meget mere lokalt. Okay, hvis jeg har en græsslåmaskine, nabo har ikke nogen græsslåmaskine, han har noget græs, han kan slå. Hey, hvis jeg sætter den ud til at kunne lånes ud, så kan jeg rykke noget. Så det er noget med, at vi ser nogle tendenser, hvor vi begynder at tænke mere på, hvordan kan jeg påvirke min egen situation med de ting, jeg har rundt omkring mig, og hvordan kan jeg gøre det ved hjælp af det lokalsamfund og det netværk, jeg har rundt om mig. Så er der også en anden kultur, hvor vi prøver på at gå mere og mere væk fra vores køb og smid væk kultur. Nede i Amsterdam er der lige nu, kommer der en masse repair cafés, altså hvor det ligesom er ligesom et cafémiljø, men så kommer man ind med sin cykel, og så kan man ligesom snakke sammen og få hjælpet med hinanden om at få lavet den her skide cykel. Men altså, det er jo nogle ting, som vi har gået helt væk fra. Det der med at rent faktisk at lave og fikse de ting, vi har omkring os. Indtil videre, så har vi købt dem, og så smider vi dem væk bagefter. Så de tendenser er også ved at blive mere tilgængelige. Og så er der selvfølgelig teknologien. Altså hele det her med, at vi har tilgængelighed til laserskærer og 3D-printer og andet, gør, at vi har muligheden for at lave noget, som rent faktisk også har en kvalitet og en færdighedsgrad, som gør, at det er noget, vi kan tage med hjem. Og det gør jo også, at man kan begynde at empower en selv. Jeg kan give mig muligheden for at lave min egen, nogle af de ting, som er ret populære til vores åbne dage hernede. Det er droner, det er at lave sin egen brætspil, det er at lave sine egne små forbedringer til ting og sager. Altså hele det der, man kan customize et produkt, lave et produkt helt forbundet, blive designer, udvikler og producent i en, gør, at det er det, som de teknologier giver os af muligheder. Så det er et sammenfald af det med, at jeg godt kunne tænke mig at ændre nogle af de ting, vi gør ved vores uddannelse, og nogle af de tendenser, som er rundt omkring os nu, gør, at jeg synes, det kan være rigtig spændende at tale om et initiativ, som vi godt kan starte op, som hedder Maker City Odense. Og nu kommer lige en stor drejning på det, men på grund af det, synes vi, det her det kan være rigtig spændende. Maker City Odense er omkring at implementere et maker mindset på hele Fyn. Og hvorfor synes vi, det her maker mindset er så vigtigt? Altså, selvfølgelig på grund af baggrund af de her tendenser, men hvorfor synes vi også, det kunne være vigtigt i forhold til Fyn?
lige se på, hvad nogle af de her maker mindset det kan. Maker mindset er bare et skabende og positivt mindset. Vi kan begynde at rykke os på nogle retninger, vi kan begynde at skabe en positiv strømning blandt alle borgerne. Vores borgere bliver løsningsorienterede, og de bliver opsøgende. Fordi på det grund af, at de gerne vil have løst deres problemer, så begynder de også at finde ud af, hvordan kan jeg få løst problemer. Jeg kan finde de her værksteder, jeg kan opsøge de her folk. Så vi begynder at interagere, og det hele ender omkring det her empowerment. Vi begynder at empower vores medborgere, vi begynder at empower alt omkring os. Det er spændende, fordi vi kan begynde at lave innovation nedefra og indenfra. Og hvorfor har vi overhovedet sat udgangspunkt Fyn? Selvfølgelig sidder Fyn med, fordi Fyn har en kompleks, der hedder vi har dem der den lille i midten, som ikke rigtig andre, som vi står i skyggen af alle de to andre steder, ikke også? På Sjælland og Jylland. Og vi har ikke nogen store industrier, vi har ikke nogen store byer, vi har ikke noget at læne os op, vi har ikke noget at skjule vores bag, vi er kun os. Så hvordan kan vi så ligesom rykke i forhold til det? Det er ved at vi tager udgangspunkt i os selv. Så derfor kan det her blive rigtig spændende. Innovation nedefra og indefra. Vi bliver nødt til at tage udgangspunkt i skolerne, vi bliver nødt til at gøre det nedefra, vi bliver nødt til at gøre det fra vugge til vugge. Og derfor vil jeg egentlig gerne have Banker Bøje hernede i dag. Han er faktisk op omkring lige nu, og ved seniorhuset heroppe, og indvie deres nye værksted. Og for mig at se, så er seniorhuset et værksted, det er et makerspace, eller et sted ligesom mit Fab Lab. Men altså for mig at se, så var det egentlig den samme tale, han skulle holde dernede og heroppe. Altså det der med at holde et maker mindset hele livet igennem. Så derfor er det også det, vi gerne vil tale ind til. At holde det der skabende mindset hele vejen op gennem folkeskolen og hele livet igennem. Når vi snakker om maker mindset, som kommer indefra, så er det spændende i forhold til, at der er en masse mennesker, medarbejdere, så ser vi i sygehus, for eksempel tager sygehusvæsenet, hvor vi kan se på innovation indenfra. Er det Midtjylland, hvor der er nogle sygeplejersker, der har problemstillingen med, at spædbørn ikke kan lide at have ilt til næsen, så de helt naturlige reflekser, de ilten ud af næsen hele tiden. Det de har gjort, de har så lavet en sut, hvor ilttilførelsen er en del af sutten. Sådan set, at børnene sidder og sutter på den, og så får de ilt ind samtidig med. Den kan sidde samtidig med. Sådan noget er spændende, fordi det er kommet ned fra nogle sygeplejersker, der har stået med fingrene nede i problemet, og så har de tænkt, det her, det må vi gøre bedre. Så hvis vi får det mega mindset ind, hele vejen ind, inden blandt medarbejderne, så vi får de her opsøgende medarbejdere, som er åbne over for at se problemstillinger, som ikke bare som sådan har det altid været, men i stedet for at se det som, det her, det kan vi gøre bedre, det kan vi ændre, fordi vi har nogle redskaber, vi ved, hvor vi skal gå hen for rent faktisk at gøre det her, og ændre de her ting her. Så hvis vi begynder at skabe de her innovationer nedefra og indenfra, så har vi lige pludselig en kæmpe pool af viden om mennesker, som kan rykke i det. Og rykke i innovation. Og vi skal ikke være bange for at gøre det nedefra. Fordi, og det her er taget fra Mathias' bog, så jeg håber, han følger op på det senere hen. Han ser nemlig også Danmark mere som en innovationsnation, mere end en forskningsnation. Vi har simpelthen ikke penge nok til at være en ordentlig forskningsnation. Og derfor skal vi rykke på nogle andre parametre. Han har også spændende tal her. 13,7% af alle nye virksomheder er kun 13,7% er baseret på lange videregående uddannelse. Alt andet er skabt af noget, der er jeg vil ikke kalde det lavere, men noget, som har en kortere uddannelse. Og det kan lige så godt være mig og dig og alle andre. Og det vi har tradition for, det er nemlig det der med at bygge bro mellem vores viden og vores hænder. Og det skal vi bygge videre på. Vi skal udnytte det der med, at vi er gode til at arbejde sammen, og vi er gode til at finde viden og sætte den her viden i spil. Så derfor skal vi ikke være bange for at tage det her innovation nedefra og indenfra, fordi vi er en nation, som egentlig burde kunne håndtere det, hvis vi bliver faciliteret rigtigt på det, hvis vi får de rigtige metoder.
Og afkommet af eventuelle Makercity i Odense, det er netop de der aktivt løsningsorienterede borgere, dynamiske medarbejdere, som ikke er bange for at tage imod udfordringer, og et skabende drive i samfundet. Vi har bare prøvet at give det et navn i forhold til den Makercity. Vi kunne se, at i forhold til de aktiviteter, vi gik og tumlede rundt med hernede, så var det den her retning, som vi alligevel... Altså, så det var det her, vi skulle gøre, hvis vi skulle gøre det. Og det er ikke fordi, vi ønsker at lave alle mulige nye tiltag i Odense. Vi vil bare gerne have, at de tiltag, som allerede er, at vi åbner op for det, og vi begynder at tale i en sammenretning. For eksempel ligesom seniorhuset hernede. Hvis seniorhuset bare havde åbent om onsdagen, ligesom jeg har, så havde vi lige pludselig 2 værksteder, som vi kunne gå og pingponge brugere hænder frem og tilbage med hinanden. De har nogle maskiner, som jeg kan, så jeg kan sige, når de har nogle fine drejemaskiner, I kan gå op til dem og få drejet jeres akryldele deroppe i stedet for. Så lige pludselig åbner alle de her steder sig op og giver os en mulighed for at lave meget mere. Så i stedet for at vi laver et stort centraliseret værksted eller andet, så åbner vi bare op for de ting, vi allerede har, og giver dem ligesom et navn og giver dem en paraply at være under. Nå, det var ikke fordi det skulle være en salgstale for det her, det var mere fordi vi havde nogle idéer om de nogle tanker, vi går tunet med her. Ja, så kommer dans med Thorsten. Thorsten er i det her tilfælde mig. Jeg kan lige, den video skulle gerne forklare det, og nu er du ret spændt på, fordi vi havde haft lidt lydproblemer. Så nu bliver vi lidt spændt på det her. Kender I Thorsten? Nej, det kender I nok ikke endnu. Leadership Through Dancing Guy. Før en reklame med på prisen. Det er svært at undgå de her tider her. If you've learned a lot about leadership and making a movement, then let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons. First, of course, a leader needs the guts to stand alone and look ridiculous. But what he's doing is so simple, it's almost instructional. This is key. You must be easy to follow. Netop. Easy to follow. Det er ikke hos pose, det her. Vi skal bare lige blive enige om, hvilken retning vi går i. Now here comes the first follower with a crucial role. He publicly shows everyone else how to follow. Notice how the leader embraces him as an equal. So it's not about the leader anymore, it's about them, plural. Notice how he's calling to his friends to join in. So it takes guts to be a first follower. You stand out and you brave ridicule yourself. Being a first follower is an underappreciated form of leadership. The first follower transforms a lone nut into a leader. If the leader is the flint, the first follower is the spark that really makes the fire. Now here's the second follower. This is a turning point. It's proof the first has done well. Now it's not a lone nut and it's not 2 nuts. 3 is a crowd and a crowd is news. A movement must be public. Make sure outsiders see more than just the leader. Everyone needs to see the followers because new followers emulate followers, not leader. Now here come 2 more people, then 3 more immediately. Now we've got momentum. This is the tipping point, and now we have a movement. As more people jump in, it's no longer risky. If they were on the fence before, there's no reason not to join in now. They won't stand out, they won't be ridiculed, and they will be part of the in crowd if they hurry. And over the next minute, you'll see the rest who prefer to stay part of the crowd, because eventually they'd be ridiculed for not joining. And ladies and gentlemen, that is how a movement is made. So let's recap what we've learned. If you are a version of the shirtless dancing guy, all alone, remember the importance of nurturing your first few followers as equals, making everything clearly about the movement, not you. Be public, be easy to follow. But the biggest lesson here, did you catch it? Leadership is over-glorified. Yes, it started with the shirtless guy, and he'll get all the credit, but you saw what really happened. It was the first follower that transformed a lone nut into a leader. There's no movement without the first follower. See, we're told that we all need to be leaders, but that would be really ineffective. The best way to make a movement, if you really care, is to courageously follow and show others how to follow. When you find a lone nut doing something great, have the guts to be the first person to stand up and join in.
Så lige nu er jeg en tosse, der danser rundt her. Og I skulle gerne blive mine første followers, alle sammen. Så derfor vil jeg godt tage god vare på jer i dag. Og endnu en gang tak for Industriens Fond for at skabe en ensom tosse her. Det må vi simpelthen gøre noget ved, vi kan lytte flere. Men altså, tænk på det i løbet af dagen. Om det ikke er noget, som vi skal gøre lidt mere i. Så har vi sørget for jer. Vi har lavet en masse takeaways til jer. Men det er lige så meget for, at I skal... Altså, I får en masse indtryk i dag, og så har vi lyst til at give jer noget i hånden. Blandt andet har vi givet jer på det sådan her i jeres bag en lille boomerang. De er håndskåret, vil jeg gerne lige sige. Den siger 2 årsager. Den ene årsag er i vores tid, eller i vores liv her lige nu, det er tid en stor gave. Jeg har givet jer en stor gave ved at købe den. Og så plus, at I skal ikke give mine laserskærer skylden for det, hvis de ikke er helt perfekte. De er unikke. Nej, altså, og den selvfølgelig symboliserer mange ting, men altså, innovation skal nogle gange være lidt playful. Innovation er også en proces, som nogle gange går godt, nogle gange går ikke. Det er ikke aldrig det første forsøg, det er altid det bedste, så vi bliver nødt til at prøve igen og igen. I vil også finde ud af, at når I prøver jeres, at de ikke virker. Og det er fordi, I skal finde ud af, at I skal bøje kanterne op her. Så I skal lige bøje kanterne op, hjørnerne op her, så skal det også fungere. Men altså, det her vi snakker om her, det er ikke et quick fix. Altså Fab Labs og innovation og kreativitet er ikke et quick fix. Det er en proces, og det kommer til at tage noget tid. Så det her det er et proces, boomerangen. Nå, for sag. Nej. Også travlt. Det andet, det er det her. Når vi snakker med de her maskiner, så er det ikke fordi, at vi vil forkaste gammelt håndværk, når vi går og bruger maskinerne derinde. Men ved at kende maskinerne, og især ved at kende gamle teknikker og materialet, så kan vi lige pludselig vi kan påvirke ting. Hvis vi er åbne omkring ting, altså hvis vi er villige til at stille os på kanten af boksen, så er der lige pludselig en masse ting, som gør, at der er nogle andre ting, der kan lykkes, som vi måske ikke lige har tænkt på. Så det her, det er åbenheds ting, gadgets, som vi kommer igennem. Og det sidste, I har fået med, det er nogle Lego-klodser. I har fået 6 Lego-klodser. Men det var igen for at italesætte 2 ting. Den ene ting, det var det der med, innovation behøver ikke nødvendigvis at være rocket science, behøver ikke nødvendigvis at være medicinsk eller noget andet. Det kan godt foregå nedefra. Principielt så er det egentlig bare at tage 2 ting og sætte dem sammen på en ny måde, og eventuelt i en ny kontekst. Så er det innovation. Og den anden ting med det var, at det også er en netværksting. De her 6 klodser her kan sættes sammen på 900 millioner forskellige måder. Jeres de ser lidt anderledes ud, men det er fordi, jeg er sgu lidt anderledes alle sammen. Så det kan godt være, at vi ikke kan sætte det sammen på 900 millioner forskellige måder, men vi kan jo sætte det sammen på forskellige måder. Så hvis bare 6 af os herinde samles og laver noget sammen, så kan det kun give en masse forskellige og meget, meget fede ting. Så innovation er en proces. Vær åben omkring det. Vær ikke bange for innovation nedefra, og tænk på netværk. Så det er i hvert fald de ting, som I får med. I får det ikke sådan en fin kasse her. I får klodserne. Yes. Og velkommen. Og så det hele det der med at være public og alt muligt andet. Vær venlig, villig til at tweete og alt muligt andet, mens I er her. Det siger jeg velkommen til. Og så var det min tid, som jeg havde i dag, her i formiddag. Kommer igen senere. Men ellers er det jo egentlig lagt op til alle de fantastiske taler, som jeg har med i dag. Blandt andet Jeppe, som bliver den næste. Yes. Så kan I have en rigtig god dag, og se til, hvis I mangler noget, og så finder vi ud af det. Godt.